og herrer, jeg har handlet fornøjelsen af at byde jer velkommen til Eagles Cup 2025. Eagles Cup afholdes her for 37. gang, hvor vi med deltagelse af mere end 470 hold deltager succes fra 20. Vi ser frem til en dag med nogle fantastiske oplevelser, masser af sjov på og ude på banen. Derfor er det mig en stor glæde nu at kunne præsentere klubberne fra U7S og U8 Drenge A. De er udvalgt by, der ligger i omegnen af Kolding. Mine venner her, tag godt imod! Og vi synes så videre til den østlige del af Vejle, hvor vi finder et hold fyldt med energi og fremgang. Giv vi en stor hånd til Røde Drenge! Hvor vi nu finder nogle drenge, der er magtskar. Mine venner og herrer, jeg giver jer stjernerne fra Dalby! Og vi suser en tur til Kulturensted, hvor vi afslutter 52 og de næste minutter. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Dano! Hvor der ringer blandt de næste finder vi måske den kommende Martin Bradley eller Peter Andersen. Mine damer og herrer, tag godt imod og andre turstøttefyr i hjertet af Vejle Kommune kommer de til talentudstillere klar til at imponere. Tag godt imod stjernerne fra Bare de grønne marker omkring Vejle, hvor drømme bliver til virkelighed. Og Randhuse er en historisk by i Kolding, hvor fortiderne mødes, kommer nu et hold til skade, traditioner og store inspireret af legender som Jan Lønby og Flemming Hersted. Mine damer og herrer, tag godt imod Kolding IF! Sidst. Mens vi nu præsenterer en flot spillet drenge, der er master. Mine damer og herrer, tag godt imod hjemmeholdet de lokale helte fra Erlitse. Hold da magle! Mens spillerne trækker ud af banen, så skal vi selvfølgelig over huske at give dem en stor hånd, det kan jeg lige. Og spillerne må gerne begynde at trække ud af banen, så gør vi klar til de første kampe. Spil Rachel. Spil til mig selv. Spil til dig selv. Sådan. Hvad så selv? Kom så, Jakob. Godt, Johan.